lort. Ej, jeg tror bare, den slukkede det. Nå. Ja, okay. Nu har den tegnet næsen også. Det ser faktisk... Altså, jeg kunne ikke... overrasket over, hvor godt det ser ud. Jeg kunne ikke tegne noget så pænt. Jeg kunne måske godt, men jeg tror, det tager længere tid, end robotten gør det. Og den laver sådan nogle pæne, sådan fint. Jeg tror, Z0 er rigtig godt. Ikke sådan, at vi skal trykke længere ned eller noget. Det er et, altså, den laver pæne streger, uden at der slører eller noget. Ja. Damn. Damn, girl, you fine. Du kan prøve at se, det tager længere tid, den op i luften, end den laver. Den laver streger sådan her. Det kan godt være, at vi til at bytte rundt på Z på G00 og G01. I vores kode. Prøv at se, hvor hurtigt den kører i forhold til i luften. Nå ja, så vi har kørt hurtigt nede på papiret. Ja. Se. Det har vi. Det har, jeg tror jeg også, vi har. Det skal vi faktisk lige have fikset. Måske. Hvis, ja, det, det er måske ikke. Måske kan vi bare give den fuld gas hele vejen. Ja, bare give noget lidt. Altså, det virker umiddelbart ikke som, der kommer nogle problemer. Nej. Så det, det kunne være da godt. Jeg tror, det er, når man trykker hårdt, at der er problemer. Ja. Det er sådan noget. Det er sjovt, det der sort klat ude i siden, ikke? Det er bare en eller anden baggrund, som jeg har taget med. Men det er jo sådan, at vi gerne vil justere i brugerfladen. Ja, ja, ja. Det er jo det, man justerer selv, indtil man får den kat, man gerne vil have. Som man gerne vil have. Ja. Og for at se, hvis vi gjorde den lidt mørkere, så kunne vi måske også få ørerne med i stedet for. Altså, selvfølgelig være en mørk klat nede i bunden, men så kunne vi også få ørerne med lidt bedre, ja, ja, end det, det må man jo selv lige... Det er det, man må selv. Det er jo brugerens... Jeg synes, det er fucking nice, det der med brugerinterfacet. Jeg er amazed. Prøv at se, du kan også se knorhårene. De former sig. Ja. Med de der streger igennem. Det er mega cool. Fantastisk. I feel so validated. Ja. So fulfilled. Det her, det er det sidste fedeste. I could die happy. Så det her, det er det fedeste, det der er. Det her, det er hvorfor vi er på RobTech. Når der er noget, der virker. Ja. Ja, det er så fucking cool. Det er derfor, vi er på RobTech. Det er virkelig nice. Eller RobTech. Fejlfinding, det er det, man kommer til at lave det meste af tiden. Men når noget, det virker, det er, det er the best. Dopamin lige op i skallen. Look at that. Vi ses, Thijs. Hvad siger du? Næste møde med Jimmy, eller hvad? Jeg uploader filmen, tænker jeg. Åh, oh, okay. Ja. Det ser fucking cool. Ja, vi ses. Vi ses. Jeg skal lige have nogle plakker. Ja, plakkerne, det er måske, det er måske lige nummer. Ja, det skal vi måske kigge på. Altså, det er stadig, jeg tror stadig, det ligger på nice to have. Ja, præcis. Men er vi ikke også ved at være på nice to have nu? Jo, altså, er vi ikke ved at være igennem need to have? Vi er faktisk igennem need to det, have. Det der, det er pretty much bestået projekt, er jeg ret sikker på. Og det er ikke engang behøvet at spids. Altså, den er spidset, men den har ikke behøvet. Spids, det er nice to have. Lige pt. Det føles lidt sådan. Kan man ikke, vi har sat vores flere spids, efter den har kørt længden af billedet. Kunne man ikke også bare importere et eller andet slave fra et tredjeværelsesland til at spids? Jo. Bare lige sådan lige hurtigt. Faktisk, så kunne man også skære robotten væk, og så bare have sådan en lille dreng, så tegn det her billede. Du skal stoppe med at sløre. Og så i stedet for at automatisere det der blyantspidser, så er der også bare en, der sidder og trykker på den der knap der, så den starter. Ja, ja. Så skal han bare stikke den over i, og så er der en anden dreng, der sidder og... han gør bare sådan her. I'm telling you, slaver det er... Det er slaves. Bare... It's much cheaper. Og det ved jeg så ikke engang, om det er. De skal have mad og alt muligt. Så kan du lige slukke for, så jeg kan gå ind og optage. Så kan jeg lige optage, hvordan billedet ser ud i sidste ende. Ja, det er jo ikke, det er jo ikke just tosset, vel? Nej. Altså, der er jo selvfølgelig også, underfladen er også lidt ro, så hvis vi sætter flere papir oven på hinanden, så bliver det også pænere, selve stregerne. Prøv at se, der er også kommet sådan nogle, der er kommet sådan lidt hårde prikker. Ja, men det er jo fordi, der har været nogle sand eller et eller andet indenunder. Nå, ja, det har faktisk været under, det har faktisk været underlaget. Skal vi lige? Ja. Lige her? Ja, det er det faktisk. Prøv lige at tage den ud. Så vi også flytte den herfra. Sådan der. Ja, what? Men ja, der har ligget et eller andet. Det er jeg ret sikker på. Så det vil man lige, når vi lige støvsuger eller et eller andet først. Nå.